Hej og velkommen til Monster Gaming, det er den stive gud. I dag skal vi kigge på installation af Must se World of Tanks, og jeg har jo selvfølgelig lavet den her modpack, som jeg plejer. Den er delt i to mapper nu, og det er simpelthen for de her hitzone, som nogle af jer nok kan huske, de her, hvor man ja, kan ramme tanks de forskellige steder, vi kan se her. Det kan I hente selv ind på den her side, hvis I vil have det. Og der kan I se her, der er Tongues Download, og der er Direct Download. Og det er simpelthen at downloade den nyeste. Men lad os se på, hvordan man gør. Man finder sit World of Tanks ikon, som jeg har her. Højreklikker på den, og siger åben filplacering. Og der går man simpelthen ind i res_mods. Og så tager man den her modpack, der er link i beskrivelsen. Og lægger ind. Sådan der. Og den udpakker man her. Højre klik, udpakke her. Og det tager alligevel lidt tid. Den her kommer frem, fordi jeg kom til at lægge den her fil ned. Det er lige meget om I overskriver den leg. Sig bare ja til alle, det er det bedste. Det er bare den her, der står, og her skal mods ligge. Men den er ved at være færdig. Hvis man vil have det her hitzone, sådan lige frem, så downloader man jo den. Og den skal lige ligge til et andet sted. Vi venter lige til den er færdig. Den ligger vi ind i 086, fordi det er 086 vi kører. Og så trækker man den derind. Og højreklikker og siger udpak. Ja. Så udpakker den nemlig det rigtige sted. Det er sådan set det der skal til for at installere modsene. Hvad modsene indgår, der er jo lidt af hvert. Det der plejer, og I vil kunne se det i kommende videoer. Jeg har lavet en genvejstast på X, hvor man får minimappet frem til stort map. Og det var sådan set det. Så er det bare at komme ind og spille. Kan I have det godt derude?